Når vi skal snakke om danefæ, så skal vi starte med at slå fast, hvad ordet egentlig betyder. Danefæ er et gammelt dansk ord, og det betyder dødt, og det vil sige herreløst gods. Og slår vi efter i Jyske Lov fra 1241, så står der her, at det betyder, hvad ingen ejer, det ejer kongen. Og det vil sige, at i dag, når vi forvalter danefæ-loven, så er det staten, der træder i kongens sted, som den, der har ejendomsretten til danefæ. Og der kan vi igen ty til Jyske Lov, der så nærmere siger, hvad det her danefæ er for noget. Der står nemlig her i loven, finder en mand sølv eller guld, enten i høje eller efter sin plov, eller på nogen anden måde, der skal kongen have det. Det viser jo, at man har haft erfaring for, at man ved at grave i gravhøje, eller når man arbejder på marken, kunne man støde på ædelmetaller. Det er det, der interesserer kongen på det her tidspunkt. Det er værdien, ædelmetalværdien, han kunne få i sin kasse, og sølvet kunne han så slå nye mønter med, og guldet kunne jo gå om i nye smykker. Det er ikke den historiske værdi, der er tale om her. Men det kommer. Når vi når op i midten af 1700-tallet, så begynder man også i høj grad at interessere sig for den museale værdi, for det historiske udsagn, for kildeværdien, der ligger i fundet. Man taler om de rare sager, de sjældne sager, og man fastslår, at finderen skal have en dusør, som udbetales fra kongens kasse, når genstandene er kommet på det kongelige kunstkammer. Det er de principper, der ligger til grund i dag, hvor også mange andre typer og materialer end ædelmetal kan blive erklæret for danefæ. Og det er et privilegium for enhver national museumsdirektør at stå for denne ordning, som har revolutioneret vores viden om de metalførende dele af Danmarks oldtid og også om store dele af middelalderen. Vi har simpelthen fået kendskab til dagligdagens metalgenstande, til mønter og til brugen af mønter helt ned i de mindste detaljer og de mindste dele af samfundet, som vi slet ikke ellers har haft mulighed for at vide noget om. Det skyldes de meget flittige og dygtige metaldetektorførere, som ofrer deres fritid på en, og det må jeg jo som arkæolog klart tilslutte mig, uendelig spændende ting, nemlig det at bringe ny viden frem om Danmarks kulturarv. Internationalt set har vi et virkelig flot kildemateriale, også fordi, at det her i landet jo er i orden at bruge metaldetektor meget gerne, og det sker jo også i samarbejde med de lokale museer og med Nationalmuseet.